Har du nogensinde forestillet dig at bo et sted, hvor rigdom er overflødig, landskaberne er smukke, og kvinderne er simpelthen utrolige? Velkommen til Liechtenstein. Et lille land i Europa, der måske er lille i størrelse, men gigantisk i velstand og skønhed. Gør dig klar til en fascinerende rejse, mens vi udforsker livet i Liechtenstein, en ægte skjult perle i hjertet af Europa. Navnet stammer fra tysk, og det kaldes faktisk Fyrstendømmet Liechtenstein. Det er et konstitutionelt monarki, der er baseret på demokratiske principper. Det betyder, at selv fyrsten er ansvarlig over for folket, og de kan fjerne ham fra magten, hvis de ønsker det. Det interessante er, at de fleste mennesker ikke engang er opmærksomme på, at det eksisterer. Dette skyldes, at Liechtenstein er virkelig lille og ligger i en dal mellem Schweiz, et fyrstedømme i Centraleuropa, og Østrig. Rhindalen dækker næsten halvdelen af landet, mens resten er dækket af Alperne. Landets landareal er så lille, mine venner, med kun 160 kvadratmeter kilo. I denne henseende anses det som den 6. mindste stat i verden. Nogle endnu mindre lande inkluderer San Marino, Vatikanstaten og Monaco. Den officielle befolkning i dette lille område er ca. 40.000, med kun ca. 6.000 af dem bosat i Vaduz, hovedstaden. Når vi ser på lande verden over, ser vi normalt, at hovedstæderne har mere end en fjerdedel af landets befolkning. Men i Liechtenstein er tingene anderledes. Folk her bor hovedsageligt i landsbyer omgivet af natur. Det er ret usædvanligt og imponerende at se nogle af verdens dyreste biler parkeret foran husene i landsbyerne. Hovedstaden ligger i den vestlige del af landet og strækker sig vertikalt. I forhold til uddannelse har landet verdens højeste læsefærdighed, hele 100%, mine venner. I dette land fri for stress, krig og kaos lever kvinderne i gennemsnit op til 85 år, mens mændene nyder et fredeligt liv i omkring 79 år. Dette land, der formåede at forblive neutralt under 2. verdenskrig, har fortsat med at udvikle sig, mens andre nationer kæmpede for at komme sig efter krigen. Ser vi på landet på kortet, kan vi se, at Liechtenstein er omgivet af Schweiz mod nord, Vesttyskland mod vest, Østrig mod øst og Italien mod syd. Så i virkeligheden er det kun et par timers kørsel fra nogle af de mest prestigefyldte og storslåede lande i Europa, især Zürich, perlen i Schweiz og en af de 3 mest beboelige byer i verden hvert år, som kun ligger 1 time og 40 minutters kørsel væk. Hvis du skulle kede dig i landdistrikterne, er en tur til Zürich ekstremt nem og sikker. Europa er ikke medlem af EU, men ligesom Schweiz, Norge og Island er det en del af Schengen-området. Derfor, hvis du har et Schengen-visum, kan du nemt udforske dette land på en dag, mine venner. Selvfølgelig, udover bjergbestigning og vinterturisme, tilbyder landet ikke mange turistattraktioner. Et af de mest besøgte steder i landet er det Løveborg, hvor fyrsten af landet bor. Men her er en interessant detalje, der gør det lidt besværligt at rejse til dette land uden for Europa. Det er ikke kun visumkravet. Kan du gætte, hvad det er? Det kan lyde som en joke, men dette land, mine venner, har ingen lufthavn. Ja, det er sandt. Liechtenstein er et af de få lande i verden uden lufthavn. På grund af dette, hvis du vil besøge dette land udefra, er din eneste mulighed at rejse med bil. Det har ingen kystlinje og ingen lufthavn. Selv hovedstaden Vaduz kan næppe kaldes en ægte by og ligner mere en lille by. Der er ikke behov for offentlig transport eller biludlejning for at udforske Vaduz, der dækker kun 17 kvadratmeter kilo med en befolkning på 6.000 indbyggere. Det er en hovedstad, som du nemt kan navigere til fods. Faktisk kan du besøge hele byen med bil på kun 1 time. Det er også værd at nævne, at tysk er det officielle sprog i Liechtenstein, og de bruger schweiziske franc som valuta. Liechtenstein betragtes i dag som den sidste overlevende rest af det hellige romerske rige. Men for kun 70 år siden var dette land ikke så rigt, som det er i dag. Ledelsen på den tid måtte sælge artefakter arvet fra det hellige romerske rige for at redde landet fra konkurs. Nu konkurrerer dette lille land med Monaco om at blive det rigeste land i verden. I en verden, hvor de fleste lande kæmper for at nå en bruttonationalindkomst per indbygger på $50.000,
har Liechtenstein en imponerende bruttonationalindkomst per indbygger på $170.000, ifølge internationale kilder. Hvad der er endnu mere bemærkelsesværdigt er, at på trods af denne enorme indkomst, har landet ikke en eneste øre i udenlandsgæld. I denne henseende bevarer Liechtenstein den særskilthed at være det eneste land i verden uden udenlandsgæld. Geografisk set ligger landet måske i en af de sikreste regioner i verden, men der er en økonomisk særhed her. På grund af sin lille befolkning er Liechtenstein ikke egnet til storstilet industriel produktion. Desuden mangler landet betydelige naturressourcer. Så hvordan er det, at et land uden fordelene ved en stor industri eller betydelige naturressourcer er blevet så utroligt rigt? Jeg er sikker på, at mange af jer allerede kan gætte hemmeligheden bag dette. Mine venner, Liechtenstein, ligesom Schweiz og Luxembourg, er et af verdens førende finansielle og investeringscentre. Disse lande er blevet sikre tilflugtssteder for rigdommen fra virksomheder og velhavende individer, på grund af vanskeligheden ved at blive invaderet af de magtfulde europæiske nationer, der omgiver dem. Liechtenstein, med tilstrømningen af kapital fra udenlandske investorer, er i dag blevet en industriel stormagt. Men vi kan ikke sige, at Liechtenstein ikke har nogen industri overhovedet. For at give et godt eksempel produceres ca. 25% af verdens tandlægeindustri inden for Liechtensteins grænser og eksporteres over hele verden. De producerer også bilratte og elektroniske kabler. Tilstrømningen af så mange penge til landet, hvor tandlægeindustrien er en af de ledende sektorer, har også resulteret i latterligt lave skatter inden for landet. Ligesom i arabiske lande som Kuwait, Oman og Katar, hvor indkomstskatten næsten ikke eksisterer på grund af olieformuen, i lande som Liechtenstein og Monaco, som har de største banker og finansielle centre, gør det lokale skattesystem unødvendigt for regeringen, til gengæld for at have uddannelse af højeste kvalitet og meget effektive sundhedssystemer. Landets arbejdsløshed er under 1% af den samlede befolkning, og antallet af forbrydelser begået er så lavt, at det næsten er ubetydeligt. Det er værd at nævne, at for et land betyder mindre end 1% af befolkningen kun omkring 400 mennesker. Dette er faktisk en exceptionel arbejdsløshed for et land. Internationale statistikker om Liechtenstein afslører en interessant kendsgerning. Der er ca. 39.000 mennesker i landet og 41.000 ledige job inden for dets grænser. Det betyder, at de omkring 400 arbejdsløse personer i landet er i denne situation, fordi de ikke er kvalificeret til disse job. Med andre ord er Liechtenstein et mirakel af beskæftigelse, der rummer flere job end sin befolkning. En anden interessant detalje er, at næsten halvdelen af de personer, der arbejder på kontorer i virksomheder med hovedkvarter i Liechtenstein, pendler dagligt fra Schweiz og Østrig. Dette sker dagligt, fordi et land med en så stor pengestrøm og kun omkring 40.000 indbyggere kræver erfaring og viden uden for sine grænser. Dette viser, at et land ikke nødvendigvis skal have værdifulde ressourcer som olie eller naturgas, eller geografiske fordele som havne, for at sikre sikkerhed inden for landet og styrke det med solide økonomiske politikker, hvilket kan lade en nation trives, især gennem bank- og finanssektoren. Nu, hvor vi har taget et kig på Liechtensteins økonomiske situation, lad os udforske nogle øjebliksbilleder fra livet i forskellige dele af landet. Dette er hovedstaden, Vaduz. Ved første øjekast bemærker du byens veludviklede bygninger og veje. Så er der noget andet, der fanger din opmærksomhed. Mens du går, bemærker du, at intet virkelig ændrer sig. Det er stilheden. Livet i byen på landet er så roligt, at besøgende i Liechtenstein ofte længes efter lidt støj efter et stykke tid. Måske værdsætter du fred og er væk fra trængslen. Men du kan være sikker på, at det virker usædvanligt stille her. Veje er nyasfalterede, men der er ingen biler på dem. Kontorer er placeret på begge sider af gaderne, hvilket får det til at se mere ud som et stort kontorbygning med butikker end et land. Du finder selvfølgelig lejlighedsvis mennesker i Liechtenstein, men for at tale med dem skal du kunne tysk, især dem over 50 år, der ikke er kendt for deres engelskkundskaber. Mennesker, der er vant til myldret af mennesker og store landområder, vil sandsynligvis blive hurtigt kede af det i dette land. Når det gælder bygninger,
vil du også bemærke, at du næppe finder store lejlighedsbygninger, der ligner lukkede boligkomplekser. Husene er typisk fritliggende 2- eller 3-etagers huse, der tilbyder et roligt liv omgivet af skove og træer. Lige ud over husene finder du levende bjerge. Næsten hver bolig har en have og eget område. Deres arkitektur og farver antyder, at der bor rige mennesker i disse hjem. Og her er bygningen, der huser landets parlament. I et land, hvor tusindvis af millioner af dollars strømmer årligt, fører statsanliggender fra dette punkt. Den nuværende statsoverhoved er prins Hans Adam I, en milliardær, der har nået en høj alder. Prinsen har betydelige politiske beføjelser i landet. Han kan opløse parlamentet på 25 medlemmer, hvis han ønsker det, nedlægge veto mod lov og endda bringe spørgsmål til folkeafstemning. Parlamentets normale mandatperiode i landet er 4 år, og prinsen overvåger dets arbejde. Når du nærmer dig lidt mere de gamle pladser i hovedstaden Vaduz, vil du bemærke, at butikkerne er farverige, og caféerne og hotellerne er til din tjeneste. Markedsgaderne er belagt med brosten, og caféerne tilbyder en sofistikeret atmosfære til afslapning. Men i betragtning af, at butikkerne her henvender sig til milliardærer, der køber noget andet end mad og drikke, vil det sandsynligvis være dyrere end andre steder i Europa. Når du går gennem landets pladser, kan du ofte spotte landets flag. Bandera består af 2 vandrette striber i farverne rød og blå. Øverst på den blå stribe er en gylden-gul krone. Den vandrette stribet flag i blå og rød, officielt vedtaget i 1921, havde en hændelse i 1936, hvor det var meget lig med Haitis flag. Det var da denne prinskrone blev tilføjet til flaget. Denne krone betyder utvetydigt, at dette land er et fyrstedømme. På den anden side, hvis du udforsker byens centrum, vil du bemærke, at folk her generelt er voksne eller ældre unge. Rejsende overser ofte dette land, når de tager på europæisk rundrejse. Dette skyldes, at der ikke er et omfattende hotelnetværk i landet, og de lokale hoteloperatører tager omkring $150 per nat per værelse. I dag er der kun omkring 35 hoteller i landet. Da det også er meget dyrt at spise på caféer, kan ikke alle rejsende komme her komfortabelt. Der kommer, er for det meste rige personer, der kommer for at stå på ski og vandre i bjergene. Faktisk rejser folk, der er født i Lonstein, ofte til udlandet, når de er unge. Dette skyldes, at underholdningssektoren i landet næsten ikke eksisterer og er bleget i sammenligning med andre europæiske lande. I byens centrum er der kun få steder med live musik. Jeg ved ikke med jer, men at leve et landsbyliv i dette lands grønne, frodige landskaber er en af de uforlignelige muligheder i verden. Dette visuelle panorama varmer virkelig dit hjerte. Der er ikke et eneste stykke affald eller unødvendige mennesker på jorden. Det er som en anden planet. De charmerende huse og naturlandskaber, du ser på postkort, er faktisk taget i dette land. Så billederne af landsbyhuse i Mountain View, som ofte forveksles med Schweiz, kommer også fra Lonstein, især fra regionen kaldet Malbun. I landet er det et paradis af huse i bjerglandsbyer, der ligger mellem bjergene. Malbun, som ikke adskiller sig fra Schweiz, tilbyder en livsstil og natur, der vil få dig til at glemme verdens kaos og stress. Mens du er der, kan du fange smukke naturlandskaber og bidrage til Lonsteins kunst ved at skabe dit eget mesterværk. Lonstein, et land, hvor folk kører den nyeste model af Audi, hornblæser som en hobby i deres haver og opdrætter køer for at få frisk mælk, er et land fyldt med livlige og positive mennesker, der lever et frit og naturligt liv. Se for eksempel denne dame. Hun er 80 år gammel og i fremragende helbred, mens hun forbereder krydderier og medicinske urter med de planter, hun dyrker i sin have. Ud fra dette kan vi forstå, at Lonstein er et andet paradis, hvor fabriksfremstillede fødevarer undgås, og børn bliver venner med dyr. Landet er så beskedent, at under de nationale festivaler, der afholdes året rundt, blandes borgere og embedsmænd sammen, spiser og drikker, og der er ikke noget følelsesmæssigt skel eller fare i nogen af deres sind. Tak til alle, der har fulgt denne video om livet i Liechtenstein. Jeg håber,
I har følt jer inspireret og fascineret af dette lille europæiske lands rigdom og skønhed. Hvis du kunne lide indholdet og gerne vil fortsætte med at følge vores eventyr, så glem ikke at abonnere på kanalen, så du ikke går glip af nogen fremtidige videoer. Din deltagelse er vigtig for os. På gensyn.